så føles det som den største personlige forlitterklæring. Og hvis jeg skriver det, føles det på en måde, som om beslutningen kommer tættere på. Min kæreste og jeg har 2 børn fra 21 og 24. Vores forhold er præget af hyppige skænderier. Vi er begge gode om det. Han har et iltret temperament og sårer mig med hans ord. Han kan også finde på at skændes med mig foran vores ældste. Og jeg er bange for, at det påvirker vores børn. Han har kaldt mig nogle grimme ting og kastet med ting og haft truende ordsprog i børnenes nærvær, og det vil jeg ikke finde mig i. Jeg tror, han bakser med mange ting, han ikke giver udtryk for. Dårlig selvværd, træt af hans job, høje forventninger og taler ikke dybt med sine venner. Vi har talt om, at han skal søge hjælp, men han mener, det er mig, der er i, godstegn, syg i hovedet. Ja. Okay. Jeg kan til tider ikke finde ud af, om der er mig, den er galt med. Jeg indrømmer, at jeg ikke er den bedste, men han skyder også mit selvværd i bund. Jeg føler tit, at det vil være bedst at gå fra min familie, når vi har de heftige skænderier, fordi det føles som, det er min skyld det hele. Men dog kan jeg ikke håndtere tanken, om at skulle være alene mor til 2 børn. Jeg har ikke så meget familie og ikke så mange tætte veninder, og har det sidste år følt mig meget ensom. Jeg går med det alene og fortæller ingen, hvordan det går, for hvem skal jeg henvende mig til. Hvordan kan jeg finde et godt råd hos jer, eller måske kan jeg komme med nogle gode anbefalinger til, hvordan jeg kommer videre herfra til at træffe en beslutning? Bum. Hold op.